slet ikke ind foran. Nej. Jeg er ikke engang sikker, hvor jeg filmer henne. Okay. Hvad har du lavet? Kan du? Jeg har taget den fast. Jo. Jeg kan se den op der, fordi der er sådan næste gang vi viser op nu. Ja. Hallo, I am Matilda. Me too. Ej, stop nu. Ej, de har en medpassager. Min mave. Du kan tage med dem. Jamen. Det bliver så sjovt. Okay, det her, det skal være så i Piraten. Ja, det gør det. Det tager ikke så sjovt. Så er det meget der sammen. Ja. Oh my god, it's shock. Come on. Skal du Take me to you. Ja. Og det er ikke godt, det er begge to. Jeg er ikke bange for taber. Hvad? Jeg er bange for taber. Det gør jeg ikke. Det er fuldstændig opgave. Ja. Jeg tager den ikke. Men jeg får ikke blod til mine fingre. Det er også bare fordi de er kolde. Hvad, Maria? Jeg er ikke engang sikker på, hvor jeg filmer. Okay. Kør piraterne! Der kan vi se piraterne. Fuck, hvor godt. Ja. Piraten, den er meget sjov. Ja. Det er virkelig barnlig, den her. Det var sådan, det Og det gør ondt i maven, når den gør det der. Jeg vil ikke bare kunne falde ud af, jeg ved ikke hvorfor. Hallo, nu kan du give fansene klaps i hænderne. Au! Fans. Jeg ramte den ikke! Fuck, mand, jeg står her på ret hånd. Wow. Du sidder i gang med synger. Ja, mand. Kom, kameraet. Ja, mand. Hallo, du skal ikke på mig. Det er det her, der er sjovt. Ja. Bare stop. Han fucking roller. Nå, okay. Kom så kører Tina Heidler på. Har du stoppet? Ja. Har du stoppet?